er det, vi beslutter, og det er der, det foregår fra. Godt, så kan vi gå videre herovre. Så går vi videre, så er det herovre. Vi er taget til Boblehallen, hvor teamet bag Copenhagen Street Festival er i gang med et af de sidste møder og forberedelser, inden festivalen går løs. Den putter jeg dig på, ikke? Jo. Godt. På et tidspunkt i Københavns Kommune lavede man en indsats, og stadigvæk en indsats, der handler om, hvordan kan man blive bedre til at skabe vilkår for de her lidt skæve foreninger. Fordi der var et behov for at profilere den her scene, finde en platform, hvor fordi der er flere og flere rigtig mange gode mennesker, som faktisk arbejder med det. Men jeg vil sige, det er et meget overset fag. De skal jo spille sådan her. De har et net op. Det er ikke altid, at mange af dem, vi hjælper, kommer ind på en ungdomsuddannelse eller får et fritidsjob med det samme. Men de får noget andet med sig, der kan være med til at gøre en god handling eller en god gerning eller noget andet. Så det hele området, der bare generelt trænger til at få mere fokus på, men ikke kun fokus på, også forståelse. Altså ikke bare forståelse i ord, men forståelse fra hjertet af. Og det kan godt være, at i sidste øjeblik, så skal vi fordele det lidt bedre. Festivalen løftes af flere aktører, blandt andet Daniel Mika, der sammen med Andrea er hovedaktør. De forsøger at uddelegere opgaverne og får på den måde skabt ejerskab over festivalen i resten af styregruppen. Men jeg tænkte faktisk på, at måske kunne vi lige dele os lidt op nu. Os, der har fodbold og basket, lige gå herover. Og så tænker jeg, hvis du kunne tage den med musikdelen. Hvis de har et eller andet, så kan du i hvert fald gå videre til Andrea med det. Okay. Skal vi gå ind i det andet rum ved siden af? Ja, det bliver egentlig godt. Street Festival er et vinterarrangement. Der eksisterer ikke noget vinterarrangement for street i København. Der findes rigtig mange fede, gode sommeraktiviteter med masser af street. Så det er hele konceptet, det er en vinteraktivitet, et vinterarrangement, hvor der ikke sker noget. Når jeg vælger at holde møderne på den location, det er fordi det giver en fornemmelse, det giver en fælles stemning. Vi gennemgår simpelthen forskellige, altså er der styr på skolerne, er der styr på foreningerne, og styregruppens opgave er at få det hele til at spille. Hvor lang tid skal det være så? Jamen, det beslutter du. Hvor lang tid? Men ceremonien, det skal være, at min rolle er at lægge skelettet, det vil sige, at jeg finder pengene, eller forsøger at finde pengene, og forsøger at ligesom finde ud af, hvem er med. Og når det skelet så er lagt, så er der så nogle andre, der går ind og tager over, og har den næste part, som så hedder, okay, hvordan skal al indmaden så være? At de starter, og så bliver der ligesom, så stopper alting. Og så får de hype, og så går de ind. Ideen med workshopsene er at give børn fra Københavns skoler et indblik i streetkulturen, hvilke foreninger der findes og hvad man kan gå til. Daniel fortæller lærerne fra de forskellige skoler, hvad dagen byder på. Jeg er en del af styregruppen, det der hedder Street Festival. Street Festival det er noget, vi kører i morgen faktisk. Det er den workshop-del, vi får til at få til nogle skoler og nogle mennesker ud for at se, hvad er der egentlig inden for street, hvad er der for foreninger, der er med. Kom over! Første workshop, dem der skal det. Vi kommer bare til os to, hvis der er et eller andet, ikke? Hip-hop, jeg tæller. 1, 2, 3. Børnene får meget ud af det. Jeg har jo en del af tosprogede elever i min klasse, og så vidt jeg kan se herude og fulgt med i, så har de haft rigtig godt af det og er rigtig glade for det og prøvet noget helt nyt. Det er jo ofte sådan, at tosprogede de ikke prøver så meget, som de etnisk danske børn gør. Så det synes jeg er rigtig fint. Og logistikken herude har været fantastisk god. Det er kørt funktionelt og professionelt hele vejen igennem. Jeg var lidt bekymret først, da vi kom herind og tænkte, jeg ved, om det ender i kage det hele, men det har kørt fuldstændig efter programmet. Du får lov til at gøre nogle ting, du ikke
nødvendigvis har prøvet. Eksempel med graffiti, det tror jeg ikke, vi har prøvet før. Og du får lov til at opleve nogle andre ting, bare sidde i skole. Jeg synes, det har været en rigtig god dag. Det sjoveste var nok at male graffiti til sidst. Ja. Fordi det er noget, der normalt er ulovligt, og så får man lov til at gøre det. Et sted, hvor der er nogen, der ved, hvordan man gør. Lidt nogle anderledes ting, der var parkour, det er heller ikke helt normalt. Og capoeira og alt det der. Ja, vi prøvede noget nyt, det der capoeira. Man fik sorte hænder. Dejligt. Det er bedre end en skoledag. Ja. Det har været rigtig godt. Vi plejer at være her begge to hvert år, når der er streetfestival, og børnene de er altid meget engageret, og de er glade for at prøve de forskellige ting, og de har været meget aktive i dag. Altså det vigtigste er selvfølgelig bare, at de har det sjovt, så det havde de også. Det er gået rigtig godt. Altså vi er virkelig, stolte over og glade over, at folk er kommet, og det er jo vigtigt at få nogle skoler på, netop også for at få spredt de her aktiviteter ud netop til almindelige elever på folkeskoler og privatskoler. Og indtil nu har vi jo lige haft 4 klasser igennem, og de har været rigtig, rigtig glade for det, så vi er virkelig stolte og glade over det. Det er vi. Alle lærerne bliver også ved med at komme over og sige, ej se, vi ser dem fra en helt anden side, og de smiler og er glade og er med, og så det har været rigtig fedt. Det er gået så fedt, mand. Det er rigtig fedt at komme og se. Det kører. Og nu vil jeg så erklære Copenhagen Street Festival 2012 for åben. Rigtig god fornøjelse. Det går helt fantastisk. Todo mundo canta no refrão. Et års arbejde, ikke? Og det er bare... Jamen, det er fedt, altså. Der er jo pakket, og folk er glade, og det målet er nået.